Banegård er ved at sætte det hele på plads i Tour de France, hvis I ikke lige er opdateret. Hvis han lå ind. Er det måske lige Papi Grønne, hvad er det her? altså, Louis Nata. Skal lige være sød samtidig, ikke? Vi kan være hos din amokere, der bare lige... Nej, det må du sgu ikke have lige nu. Hvad har mor gjort der? Det bliver mor, det er så ret. Prøv at høre, skal jeg måske have dig, Lou, altså. Gå den ind i buret, hvis du bider. Ikke? Jeg ved godt, du gerne vil bide mors telefon. Men det må man jo ikke. Det er nok det eneste. Åh, jeg er sur, du bliver. Louisbær. Ja, altså. Vil du op og sidde på mors hat? Ja. Hvad? Åh, hvor er du sød. Åh, tak. Tak, skat. Du har de bedste kysser i hele verden. Kys lige mor. Tak, Louis. Du har de bedste kysser i hele verden, skat. Ja, det har du. Og så blev dine venner igen. Hvor blev du af, skat? Kendte sig så lige og snakker. Hej, my guy. Hej, mor. Jeg synes, det papi går. Han bliver så glad, når han ser sig selv på video. Han elsker aldrig alle andre, men han gør her. Men hvis jeg sad, han gerne lege med dem hele tiden. Jeg er altså lidt træt at se på jer. Jeg tog lige 6 dage uden at sove. Det skal man ikke gøre. Jeg kunne simpelthen hverken huske på mund til næse eller bolle til hovedet. Hej, mors lille dreng. Og jeg blev lige nødt til at tø i turen.